telefonen ringede. Så tag den. Hallo? Goddag, fru. Er de alene? Jeg mener, er min mand gået? Hallo? Jeg skulle bare lige se, om direktøren var gået. Jo, direktøren er gået. Jeg ringer bare for at bede den sørge for, at der er lidt i isskabet, hvis han kommer sent hjem. Det skal jeg nok, fru. Få vide, hvor hun bor. Adressen. Hvad er fruens adresse? Hvorfor det? Nu er de vel alene? Ja. Jo, hvis der skulle ske en ulykke. Der er sket en ulykke. Hvad er der? Hvis der skulle ske. Jeg mener, hvis der skulle ske en ulykke. Jamen, hvis herren skulle komme galt af sted derude på banen. Så det var altså rart at have adressen. Åh ja. Har de noget at skrive med? Ja. Jeg bor på Christianshavn. Over gaden, oven vandet 52. Over gaden, over vandet 52. Ja, har de det? Ja, tak. Hvordan går det ellers? Det går fint, fru. Herren læste jo brevet og tog det fuldstændig roligt. Han smilede og sang i badekarret. Nå, det hører jo godt. Farvel, Frederik. Farvel, fru. Glimrende, Frederik. Glimrende. Tusind tak.